Kom du godt igennem den her enkelt København? Ja, det synes jeg. Jeg kom igennem uden at ryge i asfalten, og det var sådan set det vigtigste. Det var også det, Isaksen ikke sagde. Målet er, ja, du skal vinde etappe senere hen, så der skulle ikke være nogen dumme styrt. Var det tæt på? Fordi det var lidt glat ud. Ja, selvom det egentlig ikke regnede, da jeg kørte, så var det stadigvæk våd og var stadigvæk super glat at køre. Eller jeg kunne mærke, når jeg accelererede ud af svinget, der var et par gange, at baghjulet fedtede rundt, så det var stadigvæk utrolig glat. Hvordan var stemningen derude? Jeg tror, selvom jeg stod helt heroppe i huset, så kunne jeg høre det, som startede. Ja, men det var fantastisk. Det var gåsehud, da jeg kørte på rampen, og det fortsatte hele enkeltstarten igennem. Så det har været en fantastisk start på turen, og både i Tivoli og også i dag. Så som jeg sagde før, normalt så plejer højdepunktet på turen at være chanceløst. Jeg tror i år, der er højdepunktet, det er starten, og så går det formentlig ned ad bakke herfra. Og vi talte i går det der med, om at finde den balance mellem at nyde det samtidig, men man også skulle køre relativt hurtigt på cyklen. Hvad for den? Ja, det synes jeg. Forsøgte at trykke til den på de lige stykker, og så tog lidt mere med ro i svingen, og havde lidt mere tid til måske at nyde det der også. Kunne du mærke kærlighed? Ja, det kan jeg. Tak for det. Tak for det, ja.